Kenneth Munk, langdistanceløber, arbejder i firmaet Running 26. Du skal ud og løbe den her bane i dag, Kenneth. Hvilken tid forventer du at kunne levere? Ja, men nu har jeg hørt lidt de andres tider, og det skulle gerne blive, eller jeg hører, det bliver hårdt jo, så nu må vi se. Jeg er lidt en fighter jo, og langdistanceløber, så lad os se, om jeg ikke kan komme under de 3 minutter. Så du satser på at slå René Holtens tid? Ja, det skal man jo gøre. Man skal gå efter puffpladsen. Hvad siger du til vejret? Ja, men det er småkoldt. Den pinke dragt her, den er ikke så isolerende, så jeg er klar til at komme i gang. Det er perfekt, så lad os gøre det. Yes. Helt ind, så er du halvvejs her. Så er der rigtig fint. Yes. Fint. Bare lidt. Forlæg. Yes. Godt så. Sidste forlæg. Helt ind her, så er vi klar til sidste tur. Yes. Sidste tur. Yes, kom her. Sidste tur. God hår. Det hårdeste, det er klart og baglæns. Ja. Helt klart. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Det sidder bare meget mere hårdt end det forlæns træk. Men det er jo selvfølgelig også det, jeg er vant til. Jeg er vant til at løbe forlæns og ikke baglæns jo. Har du hørt tiden? Det ved jeg ikke, om jeg vil. 309,8. Ej! Så det er altså lige akkurat en tredjeplads. Lige akkurat en tredjeplads. Nej, det er ikke helt dårligt. Nej, det er ikke dårligt. Hej. Men Du ville gerne have. jeg ville gerne lige have haft de sidste sekunder der. Godt kæmpet. Ja, god udfordring. Ja, det er godt. Og dejligt koldt vejr.